Skal have noget love, mand. Tak skal I have alle sammen. Og tak til Backstage. Jeg kan se, at vi er allerede gået i gang. Vi er som sagt 2. Nej, det er vi faktisk ikke. Vi er 2. Undertegnet Michael og Martin her. Men jeg vil lægge ud og bruge de første halvdelen af tiden her til at fortælle lidt om det, som jeg går og laver sammen med Martin. Og en hel masse andre sidder vi inde i det Danske Kulturinstitut og arbejder på et kunstprojekt, der hedder CO2 Green Drive. Det har vi arbejdet på siden 2008 og er blevet lavet i den første rigtig store version under COP15 i 2009. Og grundlæggende så er målsætningen med det her kunst- og klimaprojekt at skabe et kæmpestort opsigtsvækkende projekt, som skal engagere en hel by. Vi skal simpelthen få tændt en hel by og gjort dem interesseret i at begynde at bekymre sig om miljøet. Og hvordan gør vi så det? Jamen det gjorde vi for eksempel i København, hvor konceptet i sin første store version blev gennemprøvet ved at samle 100 miljøvenlige biler på Rådhuspladsen i København. Så udstyrede vi dem med en GPS-enhed og sendte dem rundt på en rute igennem København, som set fra luften skrev CO2. Og det kunne man så følge live på internettet. Det bliver så kombineret med, at vi laver nogle underholdende aktiviteter, og bilerne bliver vist frem, og der er en catwalk, og her på Islands Brygge havde vi en car wash med nogle fyre i bikinier. Så det er et forsøg på at gøre det hele stort og spændende og lidt sjovt og lidt anderledes. Og i al sin enkelhed så er målsætningen, at det vil vi sådan set gøre i alle store byer hele jorden rundt. Vi har foreløbig været i New York og Milano og Riga, Vilnius og København og nogle andre byer. Og hvorfor gør vi så det? Jamen det gør vi, fordi at de klassiske oplysningskampagner, som man er vant til, dem tror vi ikke fungerer længere. Altså der er ikke nogen af os, som gider at høre enten en løftet pegefinger eller et venligt råd. At vi bliver alligevel overdynget med information, og vi har en masse filtre, som gør, at vi scanner og screener alt, der kommer ind og tænker, hvad ved de egentlig med det, de siger? Altså politikerne kommer og siger noget til os, det er vel bare for, at vi skal stemme på dem, og forretningsverdenen, jamen det er jo bare et eller andet, de vil sælge. Og selv når vi så får noget fra, hvad man kan kalde neutral hold fra videnskaben eller sagkundskaben, altså så bliver det hurtigt meget forvirrende, ikke? Altså hvor mange hånden på hjertet kan citere nogle af alle de tal, der bliver kølet i hovedet på en, og der er modstridende påstande, og nogen siger det ene, og nogen siger det andet. Og når dagen er omme, så er der måske nok mange af os, som alligevel tænker, okay, hør lige her, det kan jeg jo ligesom alligevel ikke rigtig gøre noget ved. Og hvorfor kan jeg så ikke bare vente til nogle andre har fundet ud af, hvordan man løser det her, fortæller mig, hvad jeg skal gøre, fordi det er sådan set lidt nemmere. Så vi tror ikke på, at man kan komme ud og bare fortælle folk, hvad vi skal gøre. I stedet for, så skal vi skabe en ny vision. Vi skal gøre mulighederne for klima og den måde, vi ser på klimaet på. Det er ikke noget, vi skal kæmpe imod. Klimaet er ikke en fjende, som vi skal overkomme. Vi er en del af klimaet, kan man sige. Det er i hvert fald et synspunkt, som besvarer en masse spørgsmål og gør det lidt nemmere for os selv at leve i den her verden, at vi ikke bare er udenfor, men vi er en del af verden. Men hvis vi skal derhen, altså det er jo et stort projekt pludselig at gå til, at jamen, klimaet det er altså også en del af dig, så når du skal prøve at arbejde med klimaet, så skal du også arbejde med dig selv, ikke? Hallo. Det er jo sådan, det er jo det paradigmeskift, kan man sige, hvor vi skal tænke på en helt anden måde. Og hvem kan finde ud af noget, som handler om at tænke helt anderledes andre end kunstnere? Altså, er det ikke det, kunsten skal kunne? Er det ikke noget med at inspirere os? Er det ikke noget med at komme med nogle nye forklaringer, nogle nye svar på de gamle spørgsmål, vi har haft, og vi ikke rigtig synes, de gamle søkort kan vise vejen, eller de gamle svar er så meget værd. Så det er sådan set i al sin enkelhed, det vi vil med vores projekt. Vi vil engagere folk og prøve at fortælle en anden historie om miljøet. Og ved at gøre det underholdende og aktivere en masse mennesker i de projekter, vi laver, så prøver vi egentlig at fortælle dem noget om miljøet, mens de er optaget et helt andet sted. Folk skal allerhelst gå fra os og overhovedet ikke tænke på klima, men bare have fået noget plantet i baghovedet, som gør, at næste gang de skal ud og købe en bil, så tænker de måske på, der var der et eller andet her. Eller når de skal vælge energikilden, når man kan vælge grøn energi og hvad der ellers findes. Altså der skal plantes noget bag i hovedet, i stedet for at det bliver noget, som bliver presset ned ovenfra. Og det er sådan set i al sin enkelhed, det vi nu har gjort 11 gange rundt omkring i verden, og som vi nu vil tage et andet sted hen, og det vil Martin fortælle lidt om. Jamen hej. Den næste store by, hvor CO2 Green Drive skal afholdes, det er en by, hvorfra meget fremtid spirer i innovation og i kreativitet. Det er et sted, hvor mange erhvervsledere og organisationer henter deres inspiration fra, og det er også et sted, hvor Michael her
droppede sin 8-årige karriere som jurist, og nu sidder og arbejder med det her CO2 Green Drive. Og det er også en by, hvor at, jeg har hentet min inspiration til det, jeg har lavet de seneste rigtig mange år. Byen den hedder Black Rock City, og er en by, der bliver til en uge om året, langt ude i Nevadas ørken, under en festival, der hedder Burning Man Festivalen. Og at beskrive Burning Man Festivalen, det er lidt som at beskrive konceptet farver for en blind. Der er ikke noget kommercielt ude på den her festival. Der er ikke nogen regler, men der er en selvjustits i form af nogle principper, hvoraf de vigtigste de er participate, don't spectate, altså deltag, lad være at komme og være beskuer. Leave no trace, når folk tager fra den her midlertidige by, så tager de alt med sig igen. Der er ikke noget, der rammer jorden. Der er ikke nogen lortetoiletter. Der er rent og pænt overalt. Selv ryger, de har små askebærer med sig rundt. Og så fungerer festivalen også ved hjælp af en gaveøkonomi. Og som deltager, der har du alt med selv. Altså du har overnatning, du har vand til hele den her uge, som det foregår. Og du har også sprut, og du har dit kunstværk med derud. Byen den er opbygget som sådan en halvcirkel, hvor der i midten findes et stort bart stykke ørken, som kaldes for plejaen. Og der er cirka 1 kilometer i diameter fra den ene kant til den anden kant. Og ude i midten af den her pleje, der står manden, The Burning Man, som bliver brændt om lørdagen som kulmination på hele festivalen. Og hvad sker der så på den her festival? Jamen altså, det er ikke en musikfestival, som vi kender det i normal forstand. Det er et stort voksentivoli, vil jeg kalde det. Det er et sted, hvor at verdens største kunstinstallationer og temalejre og et sted, hvor du kan finde en en-til-en model af Akropolis og Mutant Vehicles ikke mindst, og også derfor et godt sted, hvor vi kan danne grobund for at lave CO2 Green Drive. Der kører omkring 500 Mutant Vehicles rundt på den her festival, som er alt fra en en-til-en model af et sørøverskib til små cupcakes, der er eldrevne. Det er jo et meget barsk miljø, det her. Det finder sted ude i ørkenen. Det er langt væk fra alting. Der er støvstorm, det er pissehamrende koldt om natten, det er varmt om dagen. Så folk, der kommer, er meget velforberedte og har virkelig lyst til at deltage. Så det vil sige, at folk, der er meget committed. Den bedste oplevelse, det er ved at deltage aktivt på festivalen. Og derfor har vi tænkt, at det næste CO2 Green Drive, det vil vi gerne lave her, og vi vil gerne have nogle folk til at kunne engagere sig, og så vil vi gerne kombinere det med, at vi kunne hive nogle erhvervsledere, vi kunne hive nogle organisationer, og folk, der ellers har brug for et skud kreativitet i deres verden, og til at skabe fremtiden med, kunne komme med. Og derfor har vi lavet et forløb, der hedder The Burning Man Experience, hvor at man som deltager kommer til at være med i nogle forskellige seminarer, et i Aarhus og et i København, hvor at der kommer 15 talere, og fortæller om deres hvad kan man kalde det, de ting, de har fået ud af Burning Man. Alle sammen har været på Burning Man og har brugt det i deres kunst, eller i deres virksomheder, i deres ledelse, i deres måde at bygge en organisation op på. Og derudover så laver vi også nogle forskellige workshops op til selve Burning Man-turen, hvor at man vil kunne komme ind i principperne omkring Burning Man, og hvor man også vil kunne blive introduceret til, hvordan det er, at man sammen med os kommer til at lave det her CO2 Green Drive på Burning Man Festivalen. Og så er der selvfølgelig selve turen ned til Burning Man, hvor at, vi tager afsted fra Reno en gang i august. Man flyver til Reno, og så tager vi i fælles flok ud til ørkenen. Og der laver man så det her kunstprojekt sammen med os og det Danske Kulturinstitut. Og som sådan en finale på det hele, så slutter vi af i København og i Aarhus under Kulturnatten med også at lave et CO2 Green Drive, hvor man som deltager kan deltage i et CO2 Green Drive igen her i København, og hvor vi så samtidig også kan få præsenteret det projekt, vi har lavet på Burning Man Festivalen. Har du noget at tilføje, Michael? Ja, det skulle da bare være en ting. Hvor er det dejligt, vi har tid i overskud. Det eneste, man kan sige, som
Det dækker jo meget godt alt du har sagt om Burning Man. Men det som for jeg har selv været der 3 gange, og det jeg har oplevet de gange, der har været, det føles som at komme derud, og så bliver din hjerne som en anden computer, den bliver lige rebootet. Du bliver simpelthen, der sker så meget, der er så mange indtryk derovre, så man finder hurtigt ud af, at det nytter ikke rigtigt at prøve at finde mening i det, eller nå noget, eller skulle jagte et eller andet, eller have en tidsplan. Meget hurtigt så finder man ud af, at den eneste måde at overleve i en ørken, det er simpelthen bare at give slip, og så bare lade sig rive med af strømmen, og se hvad der sker. Det er nok derfor, den virker så enormt inspirerende og god for ens kreativitet, fordi man opdager nye sider af sig selv. Så ja, det var historien.